Ja, det blev til en femteplads i dag, men bedst er også seks, der kæmper om pladsen på fire, så det er rigtig godt tilfreds med, især med optakten her, fordi jeg havde jo en skade lige før jul på grund af noget 24 timers rekordforsøg, eller verdensrekord, vi satte. Så jeg har først rigtig kunne træne sådan fra jul og så til nu her, men det har været god stabil træning og sådan. Ja, når man træner, kan få lov at træne stabilt, så kan man forbedre sig, og det har så været i stand til, så det er rigtig, rigtig godt tilfreds med. Så det skal jeg bare holde fast i her. Det at være bedst placeret i firegruppen, det gør selvfølgelig, at man... det giver selvfølgelig et rygklap, men altså, vi sidder og træner mod hinanden hver eneste dag, så der er jo konkurrence på hver dag, så det her er jo bare endnu et træningspas, og så vandt jeg så i dag. Hvis jeg også skal vinde i morgen og i overmorgen, så skal jeg stadig tage mig sammen hver gang, så konkurrencen er stadig hård. Og DM indendørs siger noget om vores fysiske form, men i virkeligheden er det jo, når vi kommer på vandet, at det tæller. Nu er Barsø Sø stadig frosset, så vi har ikke rigtig haft mulighed for at vise, hvad vi kan på vandet. Så lige nu må man vise det, man kan med sin fysik.